orienteret undervejs, hvordan det foregår. Ellers så handler det jo om at være ude på pladserne kl. 10. Jeg tror ikke, der kommer til at ske forfærdeligt meget her i starten, også fordi indvielsen vil tage en del af opmærksomheden på det. Vi er stolte over det, og projektet kunne ikke have blevet til virkelighed, hvis ikke vi havde haft så dygtig og en engageret samarbejdspartner som Naturstyrelsen. Naturstyrelsen gik ind i projekt Legeplads med stor entusiasme og selvfølgelig økonomi. De lyttede rigtig meget til vores ønsker, og de var klar til at bruge vores lokale erfaring. Derfor har det også for Helle og jeg været et utroligt spændende forløb, og håber på at andre fælles projekter i fremtiden. Vi er i hvert fald klar. Merete og jeg har sammen haft en fælles grundidé om, at legepladsen ved Gateway Blokhus skulle være en naturlig legeplads midt inde i skoven. Vi ønskede ikke at skabe institutionslegeplads, men en legeplads, hvor børn kunne gå på opdagelse, finde huler, kunne gemme sig for mor og far, så de ikke kunne finde dem hele tiden. Det synes vi er lykkedes. Jeg har jo haft fornøjelsen af at stå for meget af det praktiske her. Og jeg vil sige, som Merete også siger, at det har været en lang vej. Og vi har jo nok ikke altid været enige hele vejen. men det tror jeg faktisk, vi er nu. Jeg tror faktisk, vi er enige om, at vi er nået et rigtigt... Vi har fået et rigtig godt resultat. Og dermed er det jo ikke sagt, at vi er ikke færdige endnu. Fordi jeg håber jo lidt, at vi kan komme til at... og udvikle lidt på den her plads, sådan lidt hen ad vejen, og få råd til at lave lidt. Den skal have en god time, 5 kvarter til at folk kan varme op, ikke også? Jo, det tager lang tid at varme op, men så er varmen der. Ja, så er varmen der. Det bliver spændende at se. Ja, det bliver rigtig spændende. Vi kommer tilbage senere. Det er godt. Det ved vi alle sammen, hvad er. Det har vi prøvet mange gange før. Men hvad er det nu lige en gateway, det er? Det er muligvis lidt af et pop-ord. Men det kan jo også være smart en gang imellem, hvis man skal have gjort opmærksom på, at her er virkelig noget nyt. Gateway, det betyder port. Og det er en port ind til skoven her, som I har set det. Men det er også en port mellem skoven og det omkringliggende samfund, som vi i meget høj grad ser det her. En port, hvor vi gennem udvikling med det omkringliggende samfund har skabt det, der i dag vi kan præsentere her som Gateway Blokhus. Og sikke samarbejde det her, det har været. Vi står her i dag. Mogens Gade står her fra kommunen. De har bidraget, hjulpet og lagt penge til. Vi står her med Ole B. Sørensen fra regionen, der har hjulpet også med penge. Vi har et udviklingsprojekt sammen med dem. Jeg repræsenterer selv staten. Men først og fremmest vil jeg sige, at det har været et samarbejde med en utrolig masse lokale ildsjæle. Uden dem var det her ikke kommet op at stå. Der er mange af dem, og vi vil møde dem rundt omkring her i dag. Jeg synes, det er dejligt, og det er et dejligt område. Og jeg er sikker på, at det her det vil blive til stor nytte. Ikke alene for dem, der besøger området, men også for lokalbefolkningen i omkring her. Om lidt, så bliver Gateway Blokhus officielt åbnet. Og med åbningen igangsættes en række aktiviteter her i lokalområdet. Enten man vil bage snubrød eller samle svampe, og man vil nyde området på en hest, enten af jern eller på 4 ben. Mulighederne er mange, og man kan også vandre
med sine ben med mulighed for hytteovernatning. Jeg håber, at rigtig mange vil gøre brug af GABA Blokhus og dermed bidrage til at gøre Nordjylland til et endnu bedre sted at besøge. Tillykke til jer, tillykke til Blokhus og tillykke til Gatewayen. Tak for opmærksomheden. I det hele taget så har det været så enestående et godt samarbejde mellem disse parter, at vi netop igen her i dag står over for en stor bekræftelse på, at skal der ske noget, og skal der ske noget positivt, så er der brug for et fælles træk på den samme hammel. Og det er hvad den engagerede styregruppe har præsteret. Så en stor tak til styregruppen, tak til alle øvrige, der har bidraget positivt til Gateway Blokhus. Jo, man må sige, at skoven med Naturstyrelsen virkelig lukker sig op for publikum, ligesom bøgen gør det med sine flotte, lysegrønne blade om foråret. Og man kan med rette bruge sætningen, her må naturen gerne betrædes, som lettere og positiv omskrivning af den mere negative sætning, der siger, græsset må ikke betrædes. Overskriften, her må naturen gerne betrædes, beskriver helt præcis, med dagens åbning af Gateway Blokhus, det handler om. Nemlig at åbne skoven og naturen for publikum, for os mennesker, til leg, til læring og til sundhed. I vagt! Der skydes! Pas på jeres hunde! Det skal jeg. Ja, hold det på. Ja. Kom nu, kom nu, kom nu. Ja, rigtig. Hvad er det, jeg gør? Hvad er det? Ja, hvad er det? Det er ikke højt. Jeg kan ikke høre det. Du står helt brød ind i hovedet, mand. Jeg kan ikke høre det. Hvad siger du? Det er en helt splidt ny rutsjebane. Kom så! Hurtigt! And you never use it. I think my phone was in Kirkland, but it's also new, but you're not going to.